I har været på gymnastikskole før, men hvad er det, der er rigtig godt ved at være herovre? Det er, at det er simpelthen ligesom rytmisk sportsgymnastikskole, hvor vi lærer nogle andre ting, som man kan bruge til rytmisk sportsgymnastik. Og så det, jeg rigtig godt kan lide ved det, det er, at vi også har udlandstræner på. Det synes jeg er fedt. Hun er rigtig hård, men man lærer også rigtig mange nye ting, og man bliver mere smidig. Er det sjovt, når hun er hård? Ja, ja. Det er det faktisk.